vist dem faktoren om krisen i ØK. Men så rejste et kvindeligt curlinghold til VM i Canada. Og sandelig om de ikke tidligere i dag kvalificerede sig til finalen. Derfor er faktoren udsat til næste søndag 21.35. Lige nu skal vi følge de brave curlingkvinder i deres kamp mod Sverige om VM-guldet. Velkommen til finalekampen Danmark-Sverige. Nu gælder det guld eller sølv i VM i curling i Kamloops i Canada.